ind midt på. Kom, vi lige står lige her. Sådan der, ikke? Sådan, skat. Happy face, ikke? Sådan der. Hej med jer alle sammen. Det er jo en sangtale-ting, der handler om et ægte par, der har været lukket ned under corona. De har kun været sammen med hinanden. Og så hun, det er nok i virkeligheden mest hende, der har skrevet en sang. Hun er mega irriterende. Hun er mega sød. Mange af os er kommet ned i gear og har fundet ind til livets sande værdier. Og har i en ellers presset og stresset hverdag haft tid til at reflektere lidt over livets store spørgsmål. Hvem er jeg? Hvor skal jeg hen? Hvornår åbner frisørerne igen? Og hun er bare sådan en lille smule emsy over for sin mand, som ikke er blevet klippet i et år. Og så er der sådan noget, altså så har de lavet den her sang, og publikum skal gerne synge med på omkvædet. Men så spoiler manden jo hele tiden. Altså han er så træt af det der. Altså han er virkelig, han er blevet træt. Og har det, ja, har det været hårdt, så husk også at tænke på, at det hele nok skal gå. For der er så mad at vinde ved at være isolation. Man kan slippe for at kramme sin svigermor. Hvad siger du? Hvad siger du? Nej, stop! Det er jo ikke et stort satirisk nummer, men der er alligevel der er en masse genkendelighed hos rigtig mange, tror jeg. Altså, jeg har snakket med mange, der har den der med, jeg ved lige, hvem den der kone er, og jeg ved lige, hvem hun er, og jeg kender bare manden der. Og kender du hende fra? Ja. Nyd de små ting. Nyd de små ting i dag. Giv din hverdag et liv. Og mød verden med et smil. Sådan, der er en hernede. Han er god. Ja, der er masser, ved du hvad, det er et helt bølgende folkekors hav, vi har foran os. Det er vidunderligt. Hvor er I søde.